Starbæk fra svenske Elfsborg. Sådan cirka 300-400 nordmænd er taget med til dette møde her i København. Kampens dommer, Yuri Baskakov fra Rusland. Han har russiske linjevogter, stormene også derude. Der får han den. Og Ivsson er et fremragende FCK-angreb. Ført op af Hutchinson her. Grønkær kommer der. Og god aflevering til Ivsson. Inden på hjørnesparkene, som Sireni Oscar Vendt. Ups! Efter 10 minutter. Jesper Grønkær. Hans første scoring i denne sæson her. Dermed stadig sulten for at komme med. Og det er min sanden i hovedstød. Forholdsvis sjældent at se fra ham. Inde i det vilde felt. Ingen markering. Kommer noget sent. Hedenstad. Jensen. Farnerøk. Kobayashi. Og overraskende fra Berglund. Det er godt afleveret der. Islandske Palmason med afslutningen. God redning af Jesper Christiansen. Og fik en virkelig... Jesper Christiansen kommer lidt på mellemhånd. Overfor svenske Daniel Nanskog, som er en yderst målfarlig spiller. 111 mål han lavet i 149 kampe. Der er ikke offside på Frederik Berglund. Han er Nanskog helt over til venstre. Berglund, og der kommer Nanskog. Og det var Kobayashi. Stadigvæk Santin, han tager udfordringen og gør det godt. Og Hutchinson der. Ailton. Og så der. Ja, den er der. Og det er meget fortjent. Synes jeg nok, at der er 40 point. Åh, skidt aflevering fra Grønkær. Så skal han altså med selv hjem. Det sætter Frederik Berglund afsted. Jesper Christiansen langt ud af sin kasse. Og det er Sanka, der får afværet. Kæmpe brøler af Grønkær på at se der. Han kommer allerede der, Jesper. Og så er kasse. Min sanden fra en utrolig spids vinkel. Det må ikke ske. Ganske enkelt. Reducering fra Starbæk. I en periode, hvor boldomgangen har været okay, men dog langsom fra FCK's side. Og så en ny stor mulighed, den Berglund havde lige før. Og så scoringen fra en utrolig spidsvinkel. Prøv at se der, Oscar Vendt får ikke taklet, og Jesper Christiansen når ikke ned i det korte hjørne. Uha! Islandske Palmason reducering, som kan vise sig med venstrebenet. Ja, ja. Snit overliggeren. Lidt af et oprør på. Så er der masser af plads til Skog. Oha. Meget, meget kvalificeret i FCK's bagerste kæde. Lynhurtigt gik det den anden vej. Det er Nanskog ude i højre side. Og god afslutning. Rigtig god afslutning fra japanske Kobayashi. Santin. Han møver sig igennem og får ikke noget ud af det. Jo, han får straffespark. Cesar Santin. Ja.
Der er jo kontakt, må man nok sige. Den kommer nu. Der. Det er vigtigt, det her. Dagens mand. Brasilianske César Santin. Prospekt. Så bliver spillet afbrudt. Det er Jørgen Andersen. Nej, det var det ikke. Det var faktisk det Farnerødt. Det er det. Han var med det svenske landshold til EM i 2004 og VM i 2002. Uden dog at spille. Og her får han en anden svind. Og i bund og grund, så burde han altså fløjte den russiske dommer, det gør han så der. Og dermed så hedder det, at Stabæk også skal have masser af ros for, men 3-1. Det var en utrolig forvandling. Det straffespark, som sendt redested om mandagen for at vende sig til det underlige underlag.